Damn! Nej! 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 Morgen. Morgen. Jeg har fundet den her taske her udenfor. Det er meget smukt. Tak skal du have. Farve. Har I set din taske? Nej, vi har ikke set nogen taske. Kommer ikke med. Undskyld. Ja. Din kammerats taske, den der. Okay. Få den. Er der nogen af jer, der har set min taske, vel? Nej, desværre ikke. Hvad siger du? Hvad? Optager du? Kan I så ikke give ham den her, for jeg skal se den? Jo. Sig, du har set min taske. Nej. Min skoletaske. Nej. Har I set min taske? Er du sorte? Ja. Tak skal du have. Tak. Hej. Ja, hej. Jeg er lidt efter den. Skal lige fandme hurtigt til gym. Så har jeg min taske.